Hej så alle sammen, og velkommen til Comic Nørden. May the 4th be with you. Lille hilsen fra mig til alle. Og jeg tænkte, det her det vil være en meget kort video, så jeg laver lille bit snakke video, kan man godt sige, ja. Og jeg vil også lige starte med, at jeg har set The Defenders traileren, men jeg fik ikke reactet til den, så derfor kommer der ikke nogen video op med den. Men den ser episk ud. Bam. Men jeg vil snakke om min konfirmation. Jeg er lige blevet konfirmeret. Jeg er 14 nu. Jeg skal nok lige opdatere det inde på mit, hvor der lige står noget om mig på kanalen. Men til min konfirmation, der var der bare pyntet op med Star Wars. Jeg har jo en onkel, der arbejder i Disney, og han fik simpelthen lov af Disney til at låne en full-size BB-8 og en masse papfigurer og papting, de bruger til filmen, de der rør der. Rør med Rogue One, K2SO, Death Troopers, First Order Stormtroopers og Stormtroopers var der i papfigurer, og mand. Jeg har faktisk en af rørene og K2SO stående på mit værelse lige nu. Men det var en rigtig dejlig konfirmation, meget Star Wars præget. Og så skulle mine to Star Wars buddies, de skulle så konfirmeres. Det var faktisk i søndags. Men der kørte vi sgu også lige ud, mig og min mor. Eller vi havde snakket med deres forældre oppe i kirken. Jeg var nemlig inde i kirken og se dem blive konfirmeret. Så den ene han skulle konfirmeres i Holeby, så der fik hans far bare dem med. Og den anden der kørte vi lige ud og stalte dem op hjemme hos ham. Og ja, det gik også fantastisk, så jeg håbede også de havde en god konfirmation. Men det var i hvert fald lige det. Nu siger min telefon noget. Men det var så alt for den gang. Lille bitte storytime kan man vist godt kalde det. Men vi ses folkens. Hej hej.